Og hvad må det gerne få lov at være? Vi vil gerne se på en madkasse. En madkasse? Nå, man er nok begyndt i skolen, hva'? Ja. Så tror jeg, jeg har den helt rigtige ting her. Se, far, en kat. Kalder de det en madkasse? Vi har dem også med hunde. Jeg vil helst have en kat. Hvor er de så tænkt med, at maden skulle være? Jamen, de kan da åbnes. Jeg prøver lige at lukse igen. Og hvor skulle maden være? Her. Der? Ja. Jeg vil altså helst tage den med kat. Der kan jo ikke være noget i. Jo, fire stykker. Det står der, se selv. Fire stykker. Resten? Resten? Men har de overhovedet gået i skole? Ja. Da jeg gik i skole, der havde vi mad med. Nå, men de får større. Tak. Den her for eksempel. Der kan være 8 stykker i. 4 for oven og 4 for neden. Og så de inddelt i rum, så læser jeg remouladen fra rostbøffen. Den ikke ryger over i tomatmaden, der jo har mayonnaise eller rå løg eller ristet. Ristet? Rå løg. Og så har vi leverpostej her for eksempel med enten agurk eller med rødbeder. Og herhenne, der har vi makrelsalaten. Hvor mange stykker sagde de? 8 stykker. 4 for oven og 4 for neden. Undtagen selvfølgelig, hvis man har franskbrød med, fordi sådan et stykke franskbrød med ost for eksempel, det... 8 stykker, det havde jeg jo spist inden klokken var 10. Jamen, vi har dem der større. Tak. Frøken Tusindfryd, er de elskværdige at fise ned på lageret og hente en skovhuggerkasse? Fås de med kat på? Ja, se, det er der endnu ikke nogen skovhugger, der har spurgt om. Men ellers ville vi sikkert også have dem med kat på.